Ravenheart. Ja, Ravenheart on. Kom med det. Der er tre mænd, de går mod syd nu. 62, 7, 31, 4. Alfa 1, 7 op og spørg, man kan se, den der løber. Ine, kan du tage en kontakt? I request all guns over. All clear. Ja, de deler sig. En går mod vandet, en går tilbage. 64, 5, 32, 0. Det bliver ikke 6, hvis ingen ret kanoner der indgår. Det er den, vi har vi brugt til firing point før. On grid, 6475, 3420, fire. Over. Helvede, skal de første samle kanoner, eller hvad sker der? Ready, a fire. Over. Sådan. Jeg vil kræfte dem også på siden. Rounds were on target. Firing point is closed. Roger, so far over.